Missilforsvar, det er en diskussion, der har ændret sig over det sidste par år. Vi er gået fra kun at diskutere ballistisk missilforsvar, stjernekrigsprojekt, til at diskutere, at missiler er en generel trussel. Donald Trump og den amerikanske regering ser det som en trussel fra Iran, Nordkorea, men ikke kun de to slyngelstater, man så må sige, men også fra Rusland og fra Kina. Og det gør, at dansk forsvar og dansk forsvars- og sikkerhedspolitik bliver nødt til at forholde sig til de her trusler, og hvordan er vi sammen med vores allierede USA og vores allierede NATO forholder os til missilforsvar. Vi har sagt ja til at deltage i ballistisk missilforsvar. Vi har nogle fregatter, der kan bruges til det, og nu skal vi finde løsningerne. Skal vi have flere forskellige komponenter, noget på land, noget i luften og noget på søen? Det tror jeg er løsningen frem, så vi har så fleksibel en løsning som muligt. Danmark er i gang med at indkøbe en hel masse forskellige materielanskaffelser, som man skal bruge i forbindelse med det nye forsvarsforlig. Der skal indkøbes missiler til fregatterne, der skal indkøbes luftværn til herrens brigade, og man går i gang med, og er faktisk næsten færdig med, at lave et National Air Operations Center. Der er ikke nogen, der har sammentænkt de her kapaciteter. Der er ikke nogen, der har, som sådan sagt, de kapaciteter, de kan fungere sammen, og vi kan jo bruge dem sammen i et integreret luft- og missilforsvar. Det har vi en unik mulighed for. Vi har en mulighed for at kigge på de her kapaciteter, og så sige, at hvis vi tager dem og sammenstiller dem, får dem til at fungere sammen, så kan de bruges i den her kontekst. Selvfølgelig skal de også kunne bruges hver for sig. Selvfølgelig skal herren kunne tage sit mobile, deployerbare luftforsvarssystem med ud der, hvor herren nu skal være. Men det skal også kunne bruges i en kontekst i Danmark, hvor vi laver et nationalt forsvar. Hvor det bliver koblet sammen med missilerne fra søværnets fregatter. Hvor det bliver koblet sammen med de radar, vi har i forvejen. Og hvor det bliver ledet af vores National Air Operations Center. Hvis vi gør det, hvis vi samtænker de investeringer, så har vi mulighed for at lave et integreret missil- og luftforsvar i Danmark. Og det er helt klart en mulighed, vi ikke bør lade gå fra os. Hvorfor er dansk bidrag relevant til missilforsvaret? For det første efterspørger både NATO og USA et bidrag til missilforsvaret. Der er masser af huller i Europa, det vi ikke helt radardækker i Europa. Stoltenberg efterspørger det, det hørte jeg i november måned i Bruxelles. Den tidligere chef for MDA efterspørger det i USA. Der er stor efterspørgsel for flere radar i Europa til at lukke hullerne i Europa. Og så især med et dansk bidrag, det vi nemlig kan gøre fra Weibel, det er, at vi har en unik teknologi baseret både på Doppler og puls, hvor vi både måler hastighed og puls samtidig. Og det er helt unik måde at adskille objekterne, der flyver i det ydre rum. Og der er flere objekter, der flyver ved siden af hinanden, og vi kan adskille dem. Men udover vi kan adskille dem, kan vi også gå ind og identificere og sige, det er warhead, det er decoils og det er en tank. Derfor er en Weibel radar virkelig unik til missilforsvar. Behovet for missilforsvar, det er kommet for at blive, simpelthen fordi truslen fra missiler, de er kommet for at blive. Vi ser i dag flere og flere ballistiske missiler, krydsermissiler og andre avancerede trusler derude, som gør, at vi er nødt til at anskaffe sig luft- og missilforsvarssystemer. Men vi skal huske ikke kun at kigge på ballistiske missiler, vi skal kigge på det fulde spektrum af missiltrusler, lufttrusler, cybertrusler.